Det populære regnskabsprogram Billedspilling er netop blevet lanceret i en helt ny version. En ny version, der skal være mere brugervenlig og som tilbyder en række nye spændende muligheder. Når du starter den nye Billedspilling op, så får du straks præsenteret en startguide, der hjælper dig i gang med at få indtastet lige præcis de nødvendige informationer, der skal til, for at du kan gå i gang. Når du har været startguiden igennem, har du haft mulighed for at bestille noget personlig hjælp. Du har haft mulighed for at indtaste de nødvendige kontaktoplysninger, der skal bruges i regnskabet. Du kan lægge dit logo op. Du har valgt dit regnskabsår. Og du har valgt, om du vil betale med det samme for dit abonnement på Billedspilling. Og så er du faktisk i gang. Når du så er kommet i gang, går du direkte til dit overblik, som er den nye startside i Billedspilling, som præsenterer et super hurtigt overblik over, hvordan det går for dig i din virksomhed lige nu og her. Du har et nemt overblik over, hvordan situationen er lige nu med indtægter og udgifter. Du kan selv vælge, hvilken periode du ønsker at se med et enkelt klik. Du har et nemt overblik over dine fakturer. Er der nogen, der ikke er blevet betalt? Her har vi en ubetalt og en betalt, men ikke nogen, der er forsinket. Der er heller ikke nogen planlagte fakturer, vi lige er i gang med at oprette. Vi kan se med det samme, hvad mangler vi, hvad skal vi gøre ved fakturer. Der er også en ny mulighed med regninger, hvor det er super nemt at uploade en ny regning. Du trækker simpelthen bare en regning ind, og så uploades den. Og så kan du faktisk gå direkte til dine regningsklæder og udfylde dem. Hvis vi prøver at gøre det, så ser vi straks et billede af den regning, vi lige har uploadet, hvor vi kan zoome ind og se præcis, hvad det er, vi skal betale, få udfyldt informationerne og gå videre til det næste. En anden ny og super spændende mulighed i det nye Billedspilling er muligheden for at lave banksynkronisering. Du kan simpelthen tage og importere din bankudskrift direkte i Billedspilling, hvor den automatisk forstørrer og afstemmer med de fakturer og regninger, du har oprettet i systemet allerede. Så kan du nøjes med at tage fat i lige præcis de posteringer i din bank, som du ikke allerede har oprettet i Billedspilling, finde ud af, hvad der er gået galt, og få dem oprettet med ganske få klik. Det vil jeg gennemgå i en anden video. Derudover så har Billedspilling lavet et komplet API. Det siger der måske ikke så meget, men det betyder, at der er fuld mulighed for at programmere rundt omkring i verden, kan tage fat og begynde at lave programmer, der integrerer direkte med Billedspilling. Det åbner op for en virkelig spændende mulighed i fremtiden. Jeg glæder mig personligt til at komme i gang med Billedspilling.